fleste nok, hvad jeg taler om. Hvis ikke, så hør lige her. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Ja, sangen og dansen er verdens hidtil mest sete klip på YouTube. Den er også blandt de mest populære på Facebook, og nu er den så også blevet en fast del af dansetræningen i en senior zumba-klub i Vanløse. Er I klar? Oppan Gangnam Style. Ja, Vanløses seniorer kan også ryste mos, a la Gangnam Style. I musikvideoen ser det sådan her ud. Musikvideoen har ligget på YouTube siden juli. På få måneder er den blevet vist 845 millioner gange. Det gør den til det mest sete klip nogensinde. Og de fortsætter. Og den måske mest dansede dans i verden lige nu. Her på seniorzumba-holdet i Vanløse er det i hvert fald favoritten. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Kunstneren bag fænomenet Gangnam Style, sydkoreaneren Psy, beskriver den lidt særprægede dans, som er ridet på en usynlig hest. Det var der jo ikke. Ja, det var rigtigt. For Gangnam-seniorerne leder musikvideoen tankerne hen på en lækker cowboy. Så kommer der lidt til at tænke på John Wayne på de der heste. Ja, jeg tænker på heste. Deres egne Gangnam-bevægelser beskriver de dog en kende anderledes. Boldbevægelser, eller hvad hedder sådan nogle? Ja, det er jo rigtigt. Kun nogle af dem, synes jeg. Kun nogle af dem. Ja, ikke alle sammen. Man kan jo også bare nøjes med at kalde dem. Oppan Gangnam Style. Ja, ordet Gangnam fra Gangnam Style er jo sydkoreansk og